Så det her, det er ligesom en sådan ultrazoom af et batteri, af et lithium-ion-batteri. Og et lithium-ion-batteri består af to elektroder, som vi har herude siden. Og de er forbundet via vores ledning. Og det, så, som forbruger kan man sige, så er vi ligesom egentlig bare interesseret i det, der foregår her, fordi det her, vi kan sende strøm den ene vej, når vi aflader, og den anden vej, når vi oplader. Men for mig er det jo super interessant at undersøge, hvad sker der indeni, for det er ligesom her, batteriet faktisk skal virke, for at vi får noget ud af det. Og når vi fjerner elektroner fra den ene elektrode her, så samtidig, så vil der være nogle lithiumioner, som sidder inde i den her elektrode, altså helt inde mellem atomerne i elektrodestrukturen, de vil så blive sendt ud af elektroden og ud i den her elektrolyt, som er flydende, som ligger imellem elektroderne. Og den har til opgave at transportere de her lithiumioner fra den ene elektrode over til den anden elektrode. Og herover der vil de så ligesom kunne vandre ind igennem den anden elektrodestruktur og sætte sig ind imellem atomerne herover. Og på den måde, så vi husker måske, at en elektron den har jo en negativ ladning. Når vi så samtidig sender en elektron den her vej, og vi sender en positiv ladet lithiumion den her vej, så går det ligesom op. Så får vi et minus og et plus, og så har vi ladningsbevarelse. Så laver vi energien der. Ja, lige præcis. Så når vi siger, at vi lager energien, så flytter vi egentlig bare elektroner mellem de to elektroder, og samtidig flytter vi nogle lithiumioner ind i batteriet. Og det er jo klart, at for at det her det skal fungere, så skal den her proces kunne foregå frem og tilbage ufattelig mange gange. Altså hver gang vi overoplader batteriet. Så for det første, så skal de her strukturer, altså den her opbygning, den skal jo være super stabil. Den må ikke ændre sig særlig meget, selvom batteriet bliver gammelt, fordi så holder det op med at virke. Altså for eksempel, hvis de her to lag de bliver blokeret, så kan der ikke længere komme lithiumioner ind og ud. Og i dag, der har man rigtig meget af det grundstof, der hedder kobolt, inde på de her blå cirkler her. Og det vil man gerne af med, fordi det er dyrt, og det er giftigt, og de forhold, det bliver minet under, er heller ikke sådan særlig politisk korrekte. Man bliver bedre og bedre til at erstatte dem af nogle andre grundstoffer. Så i Teslaen, der sidder der også nikkel og aluminium, og i de fleste andre elbiler, der kommer i dag, der sidder der så også mangan i. Men det er svært at komme helt af med kobolten. Og noget af det sådan grundforskning, som vi går og laver, det er at finde på nogle nye materialer her, som er helt fri for kobolt, som stadigvæk leverer en høj strøm og en høj kapacitet og en høj spænding til batteriet. Så et af problemerne med at erstatte kobolt, det er, at nogle af de her andre grundstoffer, de har sådan netop tendens til at flytte sig væk fra den her position, så de begynder sådan at vandre og dermed ødelægger materialet med tiden. En anden klassisk ting, der er et problem ved lithiumbatteriet, er, at den her flydende elektrolyt, der ligger herude, den kan ligesom langsomt blive nedbrudt. Og når den gør det, så danner den sådan nogle lag, sådan kemiske lag, der ligger på elektroderne her, som simpelthen bremser lithiumionerne i at komme ind og ud af materialet. Og det er en af de rigtig store syndere i det her med levetiden, der hurtigt falder. Men hvad så med det her med at genbruge batterierne? Altså der er man forhåbentlig også ved at komme længere, eller hvad? Fordi det har været et problem før. Ja, det går sådan lidt langsomt egentlig, men der er ved at komme sådan ligesom sving i hjulet nu. Fordi det man jo sådan er interesseret i, det er at se, hvad er det for nogle komponenter i batteriet, som vi kan genanvende. Og noget af det, som man arbejder meget med, det er at sige, kan vi for eksempel tage de her faste stoffer i elektroderne, kan vi få dem ud igen og ligesom lave sådan en nænsom rensning af dem, kan man sige, uden at skulle omdanne dem, og så måske bruge dem i et batteri igen. Og det kan godt være, at det batteri, man så kan lave med dem, det ikke bliver lige så godt som første, hvad kan man sige, første version, men det kunne måske sagtens være fint nok til nogle andre anvendelser. End lige præcis en bil? Ja, for eksempel, ja.